Hej, hallo og velkommen til FeliciaGaming.dk og velkommen til Cooked, Serve and Delicious. Det er et sådan restaurantagtigt spil, som man kan få på Steam, men som jeg lige vil prøve at sidde og spille lidt, mens jeg filmer. Det er et spil, jeg lige så, som jeg synes så rimelig sjovt ud. Ikke fordi jeg synes, det ser særlig godt ud, men jeg synes, det ser sjovt ud. Det er sådan en form for strategispil, som næsten er lige er udkommet, tror jeg. Men ja, det kan da bare være, at vi skulle prøve at gå i gang. Safe game 1, tror jeg, vi tager. Yeah, let's cook. Så, men... Okay, this is me... Ja, det er godt med dig. Click to continue. Ja, det er godt. Ja. Fint. Et. Aha. Kan jeg måske... K. M. Og enter. You can also use the... Okay, man kan godt bruge musen. Og sådan der. Okay, sådan der. Ja. M. Meat. Enter to cook. Så går tiden. Aha, smarty, smarty. Continue. Click to continue. The burger is already... for attention... printing. Så finish the order. Sådan. Meat. M. Letter. Bacon. Cheese. Tomatoes. Tea. Sådan der. Og så kun glad. Click to. Det går med dig. Ja. Et. Hvad? Jeg kan ikke trykke. Det virker ikke. What the fuck? Nå, så bliver han sur. Click to continue. Click to continue. Ja. Fuck. Nå. Next. Go to menu. Aha. Yep. Good luck opening. Ja, jeg går med dig. We'll buy food. Hvad skal vi have? Ja, vi skal have noget drikkevarer, så de ikke går tørstige herfra. Fire quiet. Nå, det kan jeg ikke, fordi jeg ikke har en frityrestejer. Corn dog. Try it out. Hvad er det? Nå, kan man så se, hvordan det... Enter. Jeg tror, jeg bruger musen i stedet for tastaturet. Nej, det går hurtigt med tastaturet i hvert fald. Sådan. Skal vi vide, hvis han får... Hvis han får begge ting, og man ikke... Nå, så bliver han sådan middeltilfreds. Så er han glad, hvis han får det, han beder. Hold op, det var... Ja. Det er... begge ting. Sådan der, mand. Ketchup. Begge ting. Det klarer vi jo fint. Ketchup. Ja. Jeg skulle bare trykke escape. Jeg troede bare, den stoppede på et tidspunkt. Ja. Click to confirm. Back to food. Så har vi solvand. Corn dog. Pizza. 1600 kroner i indkøb koster $6 per gang. Ja. Hvad kan vi... Nej. Så tager vi den der saltkringel der. Så køb. Klik to confirm. Ja tak. Tilbage. Så mangler vi én ting mere. Hvad er det der? Baked potato. Nej. Øl. Ja. Your active menu. Sådan. Start a new day. Det prøver jeg. Nu må vi prøve at se, hvordan det går. Hvor er det med hele mit skrivebord? Okay. Et. Han fik vist for meget øl.
Det var han vist ikke så tilfreds med. Skal I være med, der kommer nok nye kunder. Han skal en salg kring. Salg. Nothing on it, please. Nå, pis. Det kunne være, man skulle læse bestillingen, inden man bare laver den. Jeg tror aldrig, jeg skal stå i en restaurant eller sådan noget. Salt og butter. SOB. Yeah. To. Flush. Aha. Der skulle lige renses lidt toilet, der var. Han skal have en medium. Honda og is. Hvordan? Ja, okay. Så har jeg to gange combo. Perfect combo. Just salt. Og tiden den går sgu da hurtigt. Da. Wash hour. Et. Øl. Hvad fanden er det, en vinstue her, eller hvad? Hold da kæft, mand. Det er da bare øl. Ej, fik han for meget. Hold da kæft, det er bare øl. Okay, small grape with ice. Øl, den er nem. Medium tea with ice. Og en øl. Large cola with ice. Medium water with ice. Lift 12. Okay. Ja. 4. Flush. Hey, en corn dog. Ketchup. Kæft, mand, det går stærkt. Mit hoved, mand. Det kommer der på arbejde. Så er der pause. Du er ned. Så kan du få din øl der. Værsgo. 12 gange combo. Flush. Og rens hænder. Du skal have en medium diet. With ice. Hvordan så fik du det? Er du så tilfreds? Nothing on it. Ja, 14 kommer. Tralalalala, det går fandme stærkt. Øl. Sådan. Sådan. Saltkringel. Kun salt. Hedder det ikke en saltkringel? Eller hvad hedder det? En saltkringel med ekstra salt? Øl. Du ved godt, den er kun 10 minutter og 5 om eftermiddag, mand. Det er tidligt. Et by og aftenspej, mand. Se. Ja. Når man lige lærer knapperne at kende, så tror jeg sgu, det kommer til at gå hurtigt nok. Large cola, no ice. Dubidi-dubidi-dub. Wash hour. En øl. Du har været inde på en øl før. Alkoholiker. Det kommer der til at gå. Ej, så kommer det til at hælde for meget i. Small cola, no ice. Medium cola, no ice. Lige med at ramme tasterne, mand. Medium cola, no ice. Øl.
Ja, nej ikke. Men det så er. Corn dog, just ketchup. Ja. Hvor lang tid arbejder vi til? Står her sgu da hele 24 timer i døgnet, eller hvad? Nu vil jeg være aften i hvert fald. Ja, okay. Sådan der. Trash can, du. Hold da, toilettet, det går så hurtigt. Begge ting. Hvad er det? KM, ja. Det er rigtigt. Ja, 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 ja. Noget spanage. Eller hvad fanden det hedder. Mustache. Eller mustache. Når aldrig at læse det. Kommer der ikke nogen? Ja, ja, hun kunne næsten nå hele vejen. Bare gå igennem. Sådan der, det gik da stærkt. Large grape ice. Finish! Var det den første dag så? Comstore service. Jeg har serviceret 52. Perfect. 48. Middel. 4. Mhm. Tips og ingenting. Okay. Jeg har ingen negative kunder. Mhm. Toilet renset. 9. Skraldespand smidt ud. 10. Continue. Mhm. One store. Star. Et stjernet restaurant checkliste. Complete 20 days of service. Wow, mand, det kommer til at tage 100 år. Chip jar. Så jeg skal have en glas til equipment. Chip jar. Cool. Er der mere? Next. To go carry out service. Customer loves carry out service. And eat. To go ready food list. Oh no, the buster to second list. And eat food page. You let. Dishwasher. Not a well one, not a well one. Oh. Okay, cool. Oh, det der. Nej, det behøver vi ikke, nej. Skal vi finde upgrade? 200... Ja, upgrade. Ja, ja, fint. Back. Back. Skal vi have en anden ret ind i stedet for? Vi skal have noget is. Hvad skal vi have isen for i stedet for? Vi skal have isen i stedet for saltkringen. Sådan. Start new day. Så prøver vi en ny dag. Jeg tror, det er et spil, hvis man virkelig skal op og have 6 stjerner eller 5 stjerner, hvad man nu kan få. Så tror jeg virkelig, man skal sidde og spille længe. Jeg har allerede spillet i 13 minutter. Man skal have is. One scope vanilla chocolate. Corn dog, just... Hvor er det problem? Pool bar, set lock, set cheese, rens hænder. Jo, så jeg har opretter. Det hele. Der regner udenfor, det er da bare lækkert. Sådan der, uha, en øl. Får du så klokken 10 minutter og 11 om formiddagen, mand. Da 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 da. Small tea with ice. Hvor er der? Du skal have en medium cola med is. Værsgo. Da da da, du skal have noget. Tree, vanilje. Og du vil have en small tea ice. Medium cola is. 3. Plus 4. Medium cola is. Det var ikke det, du skulle have. 2. Large grape with ice. Øl. Og fik for meget. Wow, det er stressende, mand.
kommer lidt hurtigere. Øl. 2. Medium. Grape. Ice. 3. Medium. Cola no ice. Øl. Øl. Jeg har sat prisen op på øl, men jeg tjener alligevel på godt på det, åbenbart. Medium. Cola. Is. Øl. Øl. Ah, fik for meget. Hvordan? Så renser vi lige et toilet. Så vil du gerne have medium tea with ice. Jabba dabba du. Øl. På vej. Jeg må beklage, hvis I kan se musen en gang imellem på skærmen. Medium. Oh. Den. Ja, okay. Får du den. Small grape with ice. Fik godt nok forkert bestilling. Nå, men I må undskylde, hvis skærmen er eller skærmen er midt på skærmen. Duh. Hvis musen er på midt på skærmen engang, men jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Just ketchup. Medium. Water med ice. Ja, det er godt med dig. Du holder til det gode. Jeg skal have en large grape ice. Godt, det kan wash out, man. Hvad vil du gerne have? One. Hvordan får du det? Det er jo nemmere med tastatur, tror jeg. End hvis du skulle bruge musen til det. Så vil det nok tage lidt længere tid. Nu har jeg en af hver. Øl på vej til dig. Hjemløse mand, tror jeg. Jeg ved det ikke. Du så i hvert fald mærkelig ud. Ups, jeg glemte jeg at købe det her. Oh. Small coke and ice. Medium cola and ice. Øl. Øl. Og jeg vil gerne have en medium diet. Ice. Øl. Small grape ice. Øl. Oh, det er meget pis. Medium cola and ice. Small diet ice. Øl. Medium. Fuck. Small grape ice. Øl. Oh, det er sgu da stressende, mand. Er det H og P? Okay, nu får jeg fået den. Hvor du gerne have vanilje, chokolade, curry og sprinkles. Sprinkles, tror jeg det hedder. Krummel. Det på dansk. Ja, ja, det er nemt. Hun lød utilfreds. Hele trashcan. Det kører jo. Det kører jo. Ups, hvad glemte jeg? Glemte et eller andet. Pis. Sådan, så får du den. Sådan, så er vi vist lukket for i dag. Tip earned $6. Mhm. 8 utilfredse. Men jeg er ikke på noget negativt. Aha.
6 ud af 100 dollars. What? Køb 6 mad, drikke til din menu. Det må vi heller godt at gøre. Hey, hvad er så? Køb lasagne. Kan vi opgradere noget? Practice, nej. Back, upgrade food, der. Den kan jeg ikke, back. Active menu. Og så skal vi have lasagne ind i stedet for corn dog, tror jeg. Back to start en ny dag. Vi tager lige en ny dag. Let's get to it. Ja. Okay, øl. Starter tidligt på dagen, åbenbart min. Men det er ham den hjemløse, han kommer hver dag for at skrive øl, åbenbart. Du skal have en is. 2 chocolate bits. P. Du skal have lasagne, hvordan er det? Pasta, sauce, cheese. Pasta, sauce, cheese, parmesan, pasta. Ja, det går bare. Øl. Tralala. Du skal have 3 vanilje. Det er bare sådan. Fyld ud. Poolset. Set cheese. Large cola with ice. Whoopty whoopty whoopty. Large. Oh. Hvordan? Så er du så frisk. Det er faktisk lidt hårdt. 3 chocolate. Dum dum dum. Rush hour. Hvad er det? Lasagne, den tager sgu noget tid. Så blev han sur. 2. Venter vi på 4'en bliver færdig. Okay, lasagne, den tror jeg sgu ikke lige vi bruger. Lasagnen tror, at vi tager menuen. Den er fandme da for svær at lave. Og det skaffer mig ikke særlig god respons, da jeg får ikke særlig meget god kombo der. Smart device. Jeg skal prøve at se, om vi kan få komboen op igen. Vi skal minimum have 12 komboer om dagen. Cheese, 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 cheese. Bare over på hinanden. Hvorfor fanden fik jeg ikke det? Okay. Lasagne, den skrotter vi. Ja, fuck det. Det går røvdårligt i du, mand. Undskyld sprog, men røvdårligt. Små cola ice. Får du. Værsgo. Tror jeg måske skal tage mig lidt længere tid om at lave lasagne. Han blev glad. Yummy. Medium. Gravy rice.
Et besøg. Watch out. Jeg håber ikke, der kommer nogen lasagne. Fuck man, det har ikke tålmodigt til at hedde alt det her. Tiden render. To. Medium diet with ice 3. 4. One vanilla chocolate. 3. 1. 3. Medium diet with ice. Hvad tager vi? Åh, sådan. Han skubber vanilje og chocolate base. Nå, det er stressende, det her. Vi skal op og have en 12 combo. Kom så. 12 combo. Kom så. Vi lukker snart. Vi kan godt. Så vi er op på 9, vi kan godt. Vi mangler 3. Jeg tror, vi lukker klokken 10. Noget, jeg skulle ikke. Kom op på 10, kom. Det var ikke godt nok. Fik kun 2 i bonus, man. Så jeg mangler 3 dage med combo. 3 separated days. Vi tager sgu en gang mere. Hvad skal vi tage i stedet for lasagnen? Noget, der er nemt. Den er ikke nem. Det skal være et eller andet, der er utrolig hurtigt at lave. Try out wine. Vin, hvordan virker den? Den tager vi. Back to menu, active menu. Så tager vi i hvert fald lasagne ud. Fy for sagde det. Is ud. Så tager vi corndog ind i stedet for. Ja. Start a new day. Yes, sir. Let's do it. Træk på den prop op. Enter. Oh, ja. Jeg har kun $1,321. Hvordan fanden skal jeg kunne tjene alt det hjem? Vin midt på morgen, mand. Hold nu op. Vi har den faske alkoholiker, mand. Der kommer. Men dig også? Du kan have en large tea with ice. Så har vi din toilet. Besøg. En toilet, der skulle renses. Stop it, you're in the middle of the bar, øl. Altså sko. 4 combo. Vi skal op på 12 combo, det kan vi godt. Nu har vi ikke den der åndssvage lasagne, vi skal bøve med. Nå, træls. Jeg er ikke så travlt i dag. En øl. Sko til dig, mine herrer. Væk med den mus. Den forstyrrer. Toiletbesøg. Du vil gerne have en vin. Og du vil gerne have en large grape ice. Du vil gerne have øl. Og så op, hæld op, hæld op, hæld op. Hæld op, hæld. S. 4.
Og der røg min combo! Medium cola, no ice. Small grape with ice. En vi. Du vil gerne have en large cola with ice. 3 en large. Ha, 0. Øl. Toilet. Sådan der. Så er vi oppe på 11 i combo. Mangler vi en, det vi kan klare det. Vi kan klare det. Medium diet med ice. Sådan der. 12 combo, så klarer vi den. Så mangler vi kun en dag nu. Og mangler den helvedes masse nye dage. For bare at få en lille stjerne. Tryk den knap. Vin, den tager da også lidt lang tid. Der er ingen, der vil have corn dog i dag. Ej. Det er bare alkohol, jeg gør hele lortet. Med vin og øl. Det er det, vi sælger mest af, tror jeg. 14 kommer, kom så. Just catch up. Let's just go. Tror jeg. Nu ringer min telefon. Det må vente til jeg er færdig. Øl. Ah. Fik jeg for meget, fordi min telefon ringer. Kunne bare lade at sætte den på lydløs, når jeg filmer. Jeg filmer 31 minutter. Vi tager lige den her dag færdig, så kalder vi det afsnit. Bobbly, bobbly, bob. Hvornår er det vores arve igen? To kombo. Jeg fik en... Hvad det hedder? Drikkepenge! Det hedder det. Det hedder det. Ja, det hedder drikkepenge. Jeg fik drikkepenge. Vi skal helt op på $100, mand. Kom så. 4 plus 2. Small grape with ice. Large diet with ice. Small water with ice. Large tea. Ah, oh, fuck. Det går ikke, det her. Godt kæft. Åh, sådan. Det er stressende, det her. Det er virkelig stressende. Godt ketchup! Ja, han gik lige hjem. Kun 2 timer endnu, så har vi 4 af den. Small water with ice. Værsgo. Ender nok med, at der kommer en wash hour, inden vi er fri igen. Skal vi gå under mig. Stor cola uden is. Og lige billet, der skulle bare lige ses. Så det går også ren. Potato, potato. Kartoffel, kartoffel. Jeg drikker meget vin, hva? Ja, tager du bare flaske med hjem. Skal ikke bøvle med den. Finish! Og jeg fik hele $4 i drikkepenge. Nå.
Jeg siger tak, fordi I gad så med. Jeg håber, I nød den her lille anderledes lille let's play. Men save. Så...